Velkommen til Economic. Jeg vil i denne hjælpevideo vise dig, hvordan du med dit administratormodul kan profilere dig på vores revisorliste. På revisorlisten har du allerede kunne tilføje stammeoplysninger, hjemmesideoplysninger, ydelser med mere, men her i denne præsentation vil jeg vise dig, hvordan det er, du egentlig kan gå hen og knytte ydelser fra dit administratormodul og op til din revisorliste. Gå op og klik på punktet Administrator. Klik derefter på punktet Ydelser. Herefter har du altså muligheden for at skulle gå ind og sætte et flueben ud for den ydelse, som du kan levere til potentielle kunder. Der går op til 10 minutter før, at disse nye ændringer kan ses på revisorlisten. For at kunne se disse ydelser på revisorlisten, tager vi da lige et lille kig på vores eget lille space på revisorlisten på economic.dk. Inde på revisorlisten kan I se her, at når der er, man søger efter Economic Wikipedia, som hedder vores administratormodul hedder lige her nu, så kan man altså se, at det er disse ydelser, som vi egentlig kan levere til vores kunder. Selvfølgelig vil det give god mening, at ydelserne har en relation til den salgstekst, som man egentlig skriver op ind under sine hjemmesideoplysninger med mere.